Snowy, første afsnit. Vent squat til undsætning! Så kører vi! Se, der er en ule på den gren. Åh, det er så højt oppe. Det ser farligt ud. Jeg gør det. Bare vi havde en nemmere måde. Kom her. Du skal ikke være bange. Stakkels fyr. Dens fod er såret. Godt gået, Robin. Vi tager ham med tilbage. Så, nu er du i sikre hænder. Du får det snart bedre. Hej, lille ven. Ej, du ser ud til at have det meget bedre i dag. Nej, hej. Er du sulten? Sneugler kan have et vingefang på op til 1,5 meter. De bor normalt i arktiske områder, så de har tykke fjer, der holder dem varme, selv på deres fødder og knivskarpe klør. Hey Robin, hvordan har patienten det? Meget bedre, og han vokser hurtigt. Han er snart klar til at blive sat fri. Øj, hvor er det godt at høre. Jeg har også gode nyheder. Hvad så? Vi har fået et helt nyt køretøj til vores redningsmissioner. Wow, en helikopter. Lige hvad vi manglede. Ja, er den ikke sej? Og med det nyeste udstyr. Og den matcher Robins uniform. Min? Ja, du er trods alt den eneste af os, der kan flyve. Men jeg har jo ikke fløjet i overvis, jeg... Jamen, det er jo bare ligesom at cykle. Altså sådan en meget kraftfuld cykel, ret højt op i luften. Hvorfor tager du ikke bare en prøvetur? Jamen, jeg skal også se til Snowy. Snowy? Ja, det er babyulen. Det er hans kælenavn. Nå, men vi ses. Snowy, det kilder. Du har så meget energi. Men du skal jo lære at flyve nu, så vi kan sætte dig fri. Kom så. Du kan godt. Hvad så, Robin? Det er Snowy. Han nægter at flyve. Han må være bange efter faldet. Nu vi snakker om at flyve, så flyver den helikopter jo ikke sig selv, vel? Ja, okay, så prøver jeg. Okay, drej den og tjek det. Åh, det går ikke. Jeg kan ikke huske, hvordan man gør. Vi bør sende den tilbage. Kan du virkelig ikke huske, hvordan man gør? Ja, jeg er bange. Men du er jo en dygtig pilot. Bare lidt utrænet. Men du kan klare det, ligesom Snowy. Du har ret. Hvordan skulle Snowy kunne komme sig over sin frygt, hvis jeg ikke kan komme over min? Jeg må gøre det for ham. Woohoo! Ja! Hvor er det fantastisk! Tak fordi I troede på mig, piger. Det kunne jeg slet ikke have gjort uden jer. Fortsættelse følger.